Jamen, velkommen til Silkeborg Bad. Vi er ry fortællere, som gerne vil fortælle køndelmissefortællinger. Vi kalder det i vinterens hjerte. Ry fortællekreds har eksisteret siden 2001, og vi er nu cirka 30 mennesker, som mødes en gang om måneden for at dygtiggøre os i de fortællinger, vi gerne vil fortælle, når vi måske hver især er ude at fortælle, eller som nu i aften er samlet her for at fortælle på Silkeborg Bad. Ålestangerne af Thøger Larsen. Horken og Langen kom slæbende med deres ålejern en frostglitrende februarmorgen. De var i hele udstyret. Tykke vintertrøjer, luffer og knirkende vandstøvler. De var mænd i deres bedste alder, og som regel så var de gode kammerater. De passede egentlig også godt sammen, fordi de var et par svoglende ånder begge to. Der var ikke noget, der var dem helligt. Og de gik aldrig i gang med noget, uden at de havde brændevin på lommen. Horken var en tætbygget kraftkarl, men han brugte sjældent sine kræfter korporligt mod nogen. Til gengæld var han en drillepind, og så havde han arvet en skat af eventyr og viser, der i deres løsluppenhed og olme mystik pegede tilbage mod hedenske tider. Kvinder og piger vendte ryggen til, når han istemte et af sine kvad, men man kunne se på trækninger i skuldrene, at de hørte efter. Langen var ikke lige så stærk som sin kammerat. Til gengæld var han et hoved højere. Som regel så gik han med overkroppen i en let bue fremad og sank lidt ned i knæene. Han dukker sig for ikke at støde mod skyerne, ligesom en gase dukker sig, når den går gennem en vognport, sagde man om ham. De to var på vej ud for at stange ål på en del af fjorden, hvor isen var tyk efter 2 måneders frost. Ja, egentlig så behøver jeg da stong i år, sagde Horken pludselig. Nå, har du arvet? Spurgte Langen. Næh, men for gongen dag, ved af hav, der fandt jeg en haj. Den var 7 alen lang. Det var en af den slag, de kalder en menneskeæder. Jeg hente min gamle ø og min slæde, og så kørte han hjem. Åh, gud, så møg flæsk, der var åren. 3 tønder med spæk fik vi. Amen, som vi har et. Sikke en vinter, det bliver. Det må være noget træls flæsk at få ned igen med hals. Ja, ja. Men du skal dippe det i brændevin, så kan du også æde ad, til du bliver lige så lang, som lige så tyk, lige så lang, så tyk som du er høj. Det var sådan det var. Det ikke. Og nu er de nået ud til det sted på fjorden, hvor de skulle stange ål. Der var mange andre ude i samme ærne. Da de kom hen til en af de klynger, der stod på isen, så istemte Horken et lille kvad. Jeg fandt med en mø, og så dejlig en pige. Endte på den hele ø, så man hendes lige. Hun bød med sin lille bitte arm, der kunne jeg ligge til, der blev varm. Hun sagde, ho, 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 ho. Hun sagde, no, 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 no. Hun sagde, ho. Hun sagde, no. Hun sagde, hey då. Nu gik de i gang med at hugge et hul i isen med deres særlige isøkser. De havde et langt, smalt økseblad. De var enige om, at det skulle være et stort hul. De sørgede for, at de hele tiden havde diameteren imellem sig, og så skiftedes de til at hugge. Det var hårdt arbejde, fordi isen var så tyk,
at den kunne bære en hest og vogn, og endda med læs på. Isstykkerne sprøjtede om den, som gnister fra en ambolt. Pludselig røg Langens økse igennem som et søm. Han blev så overrasket, at han faldt på isen lige så lang han var. Håken kunne ikke stanse sit slag, som ramte kun en tomme fra Langens træskostøvlesnude. For de stænger til, sagde Håken for skrække. Så lyste han op i et smil, der både var fyldt med glade minder og frydefuld forventning. Er du tør i akværk, så tager pat på elærk. Den opfordring lod Langen ikke gå fra sig. Han rejste sig op, tog sin flaske frem, hiv proppen af og drak i lange slurk. Håken var en mere raffineret levemand. Han legede med sin lærke, som katten leger med en mus. Han holdt den nærmest kærligt om livet. Og så lirkede han lige så stille proppen af, så korken kvidrede mod glasset. Og så drak han med en kyssende lyd. Han satte proppen på og lagde lærken tilbage i reden. Nu fortsatte de arbejdet med at få hul på isen. En gang imellem gik øksen igennem, men der skete ikke rigtig noget. De svedte, selvom det var koldt, i deres tykke trøjer. Til sidst blev de igen nødt til at holde en pause. Så sagde Langen højtideligt: "Jeg tror, at dævel han sætter hans ryg i mo." De ord tændte Håken. Han for op og råbte: "Så skal han den unden flække med forbrække hans ryg." Så sprang han op som en trold og ned på islåget. Det hjalp. Nu gav det sig, og Håken røg lugt ned i helvede, mens hullet sendte en tunge af vand op mod himlen. Og så gled islåget lige så stille på plads og lukkede hullet. De andre ålestanger havde set, hvad der skete, og kom løbende til. "Hun er i stonger!" råbte en af dem. "Ja, han gik ned, og han lugte efter sig," sagde Langen. I fællesskab fik de lirket låget op og lagt på isen, og så satte de sig rundt om kold og omkring hullet på knæ og kiggede ned i det iskolde vand. Og der fik de øje på den lysende bare plet på Håkens hoved nede i det underjordiske mørke. "Der lyser hans måne," sagde Langen. Så greb de fat i trøjen og trak ham op. Han var tung, både af egen vægt og af de våde tøjmasser. Men de fik ham op og fik ham lagt på isen. Nu begyndte de at diskutere, hvordan de skulle få vandet ud af ham. Langen sagde dog: "Jeg tror, I skal lade det blive. Hvis vand kommer ud, så fylder jeg brændevin med, og så dør han." Håken hjalp dem selv ud af deres forlegenhed. Ravende rejste han sig op, spruttede og spyttede, og så rundt på dem som en nyfødt, der ser verden for første gang. Og om sider fandt han det ord, der passede til situationen. Han stirrede på Langen og sagde: "Dalme!" "Jo, som mænd," sagde Langen. Håken slog sig på trøjen. "Mon alærk, den er drunet." "Ja, så smager vand, der bedre for den næste plumper i."
Nej, nej, min far. Her er den. Han hev lærken op af den tredje i trøjen, trak proppen af, og uden yderligere kommentar, så tømte han den i en lang slurk. Der var koldt under af is. Ja, det er en state ål, vi fanger. Nu begyndte Hårken at hamre sine arme mod ribbenene, så bratvandet det sprøjtede både fra lufferne og fra trøjen. Jeg vil lidt have alt det vand med hjem. Så tog han sin ene støvle af og hældte en helt spandfuld ud af den. Ja, du behøver ikke tømme den anden. Den er drænet, sagde Langen, og pegede ned på en revne i hælen på den anden støvle, hvor vandet piblede ud. Så møg desto nemmere. Nå, jeg vil hjem og tørre. Nu er jeg åbne af hul, så kan du få af ål. Og som afslutning på den dramatiske situation, der sang Hårken endnu et lille kvad. Åh, min lille kone, hun var bange, at jeg skulle dø. Og for mit liv er at skåne, og for min krop at tø. Så tog hun med sig i sin lille bitte arm, og der kunne jeg ligge til, at der blev varm. Så sagde hun, ha, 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 så sagde hun, ja, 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 hun sagde, ha, hun sagde, ja. Hvad vil du have det med jer? Du får huk, får du, sagde Langen. Hårken samlede sit ålejern og sin økse sammen, satte hånden til håret og hilste til Langen og sagde, Gud i vold, pekristen, jeg kunne være med det. Og mens Hårken svubbede hjem, gik Langen i gang med det ventende stanghul. Jeg vil gerne fortælle jer en historie, der hedder, hvordan fik sneen sin farve. Da Gud Fader skabte verden og delte farverne ud, der var der ingen, der tænkte på sneen. Englene hjalp til, og sådan blev græsset grønt, himlen blå, roserne blev røde, og smørblomsterne blev gule og egenet brunt. Alle var glade, men som året nu skred frem, og sneen kom dalende, ja, så kunne man jo se, den var helt farveløs. Den var næsten ikke til at se. Så gik sneen til vor Herre og spurgte, om det var meningen, at den skulle gå fuldstændig uset igennem verden. Nej, det var det jo egentlig ikke, men nu havde han jo givet alle farverne væk, så sneen fik kun det råd, at den måtte gå ud i verden og høre, om der var nogen, som var godhjertet og gavmilde nok til at dele med den. Sneen vandrede afsted. Vinden bar den, og først kom den til rosen. Den syntes, at rødt, det var nu mest ærværdigt, det at være rød. Røde rose, vil du dele farve med en, som ikke har nogen, og som ingen kan se? Kolde sne, kom mig ikke nær. Og den strittede med alle sine tårne. Du, som bider mig i både knop og blad, du får aldrig farve af mig. Så måtte sneen gå, lige så fattig som den var kommet. Men så fik den øje på nogle smørblomster, som gik og vægtede sig ned i en eng. Vil I dele farve med en, som ikke har nogen og som ingen kan se? Vi har ikke mere gult, end vi selv behøver. Og du, som er så kold og fuld af frost, du skal kun være glad for, at ingen ser dig. Så måtte sneen
videre. Lidt efter fik den øje på nogle klokkeblomster op på en bakketop. Vil I dele farve med en, som ikke har nogen, og som ingen kan se? Men da klokkeblomsterne hørte, hvem det var, så bøjede de hovederne helt ned i græsset. Og sneen fornemmede, at her var heller ikke nogen farve at få. Sådan gik den fra blomst til blomst. Alle steder fik den det samme svar, at den, der var så fuld af frost, bare skulle se at holde sig væk. Den spurgte sten og græs og træer, skyer og mennesker og dyr, men ingen ville dele med den. Til sidst så havde den spurgt alle ting i verden, og dog en lille blomst var tilbage, og den var hvid. Sneen sagde, du er den sidste i hele verden, jeg kan spørge. Men du vil vel heller ikke dele farve med en, der er så kold som mig. Men den lille blomst svarede slet ikke som de andre. Ja, hvis du vil tage til takke med at blive hvid, så kan der vel nok findes på råd. Ilde måtte det dog stå til i Guds skaberværk, om ingen havde hjerte til at dele med andre. Og så skrabede den lidt af sin hvide farve af og gav den til sneen. Og sådan fik sneen den reneste og lyseste farve i hele skaberværket. Sneen sagde til den lille blomst, som gave, så vil jeg sørge for, at du kommer som den første blomst om foråret. Du kommer op. Og selvom du måske kommer op lige igennem mig, så skal jeg ikke gøre dig noget ondt. Også mennesker holder meget af den her blomst. Nogle kalder den sneklokke, andre kalder den vintergæk. Og hvis man kigger godt efter, så kan man se, at der er en lille grøn plet ude i spidsen af den lille klokke. Det er fordi, den har givet noget af sin farve væk. Jeg vil fortælle en forkortet version af Selma Lagerlöfs legende om rødhalsen. At det så også er en lidt hæs version, det var ikke tilsigtet, men det får I med oveni. På de tider, da vor Herre dannede himlen og jorden, sad han en dag i paradisets have og skabte fugle og dyr. Han gav dem navne og malede dem i alle tænkelige og utænkelige farver. Men ved aftenstid fik han lyst til at skabe en lille grå fugl. Da han havde gjort det, satte han den på sin hånd, kiggede på den og sagde, husk, dit navn er Rødhals. Og så lod han den flyve. Den lille fugl fløj rundt og beundrede alt det smukke, vor Herre havde skabt. Og til sidst fik den lyst til at se, hvordan den selv så ud. Den fløj hen til en skovsø, spejlede sig i vandoverfladen og så, at den var fuldstændig grå over det hele, lige fra spidsen af næbbet og ud til den yderste halefjer. Uanset hvor meget den vendte og drejede, så kunne den ikke få øje på én eneste rød fjer. Fuglen fløj nu tilbage til vor Herre. Han sad stadig mild og god og skabte og gav navne og malede. Sommerfugle flagrede omkring hans hoved, duer kurrede på hans skuldre, og på engen, hvor han sad, spirede det frem med roser og liljer og tusind fryd. Fuglen satte sig igen på vor Herres hånd, og vor Herre kiggede igen på den og sagde, hvad vil du, lille fugl?
Der er noget, jeg gerne vil spørge om. Hvad er det, du vil vide? Hvorfor skal jeg hedde Rødhals, når jeg er fuldstændig grå over det hele? Hvorfor skal jeg have det navn, når jeg ikke har en eneste rød fjer? Den lille fugl kiggede bedende op på vor herre. Så drejede den hovedet og så, hvordan der rundt om den gik ildrøde fasaner med guldstænk på fjerne. Den så papegøjer med brusende røde halskraver. Haner med røde kamme, for ikke at tale om guldfisk, roser og sommerfugle. Og den tænkte på, hvor lidt der skulle til. Bare en enkelt lille dråbe af den røde farve. Og så ville den komme til at passe til sit navn. Hvorfor skal jeg hedde Rødhals, når jeg overhovedet ikke er rød, spurgte den igen. Og var sikker på, at vor herre ville sige, åh, jamen lille ven, jeg ser, at jeg har glemt at male din halsfjer røde. Vent et øjeblik, så skal jeg hurtigt få det ordnet. Men vor herre kiggede blot på fuglen igen og sagde, Rødhals har jeg kaldt dig. Rødhals skal du hedde. Men du må selv gøre dig fortjent til at opnå den røde farve på din halsfjer. Og så lod han fuglen flyve igen. Og nu fløj den lille fugl rundt med mange tunge tanker i sit lille hoved. Hvordan i alverden skulle sådan en lille fugl, der nogensinde selv kunne gøre noget for at opnå den røde halsfarve? Det eneste, den kunne komme i tanke om, det var at bygge en rede i en rosenbusk, i håb om, at der en dag ville falde et rosenblad ned og farve dens halsfjer røde. Men det skete aldrig. Nu gik der en uoverskuelig række af år. Men så oprandt der igen en dag, som altid vil blive husket i menneskehedens historie. Denne fredag morgen sad der en lille rødhals på en høj uden for Jerusalems mure og sang for sine unger, som lå i en rede inde i en lille tæt tornebusk. Rødhalsen fortalte ungerne om skabelsens glade dag, om hvordan rødhalsen var blevet skabt og havde fået sit navn. Sådan som alle rødhalse har fortalt det til deres unger. Lige siden den første rødhals, der hørte det af Guds mund og udgik af hans hånd. Men ak, sluttede rødhalsen af med at sige til ungerne, så mange år er gået siden den dag, at det er fuldstændig umuligt at tælle dem. Og alligevel er rødhalsen den dag i dag en lille grå fugl, der ikke har kunne finde ud af selv at anskaffe sig den røde halsfarve. Ungerne pippede nu op og spurgte, om ikke deres forfædre havde forsøgt sig med heltemodige gerninger for at opnå den røde farve. Åh, sagde moren, vi har prøvet alt. Alt, hvad der kan prøves. Allerede den første rødhals mødte en dag en fugl, der ganske lignede den selv. Og den fattede en stor kærlighed til denne anden fugl, og mærkede kærlighedens glød brænde i sit hjerte. Og den sagde til sig selv, nu ved jeg det. Det er den kærlighedens glød, der brænder i mit hjerte, som skal farve min halsfjer røde. Men den blev skuffet. Vi har også sat vores lid til sangen, sagde fuglen i langtrukne toner. Allerede den første rødhals sang, så det var en fryd at lytte til den, og den mærkede sangens glød brænde i sin sjæl og sagde til sig selv, nu ved jeg det. Det er den sangens glød, der brænder i min sjæl, som skal farve min halsfjer røde. Men også den blev skuffet. Vi har også sat vores lid til mod og tapperhed. Allerede den første rødhals kæmpede tappert sammen med de andre fugle. Og den mærkede kampens glød brænde i sit bryst. Og den sagde til sig selv, nu ved jeg det. Det er den kampens glød, der brænder i mit bryst, som skal farve min halsfjer røde. Men også den blev skuffet. De små unger pipede op og sagde, at når de blev store, så skulle de nok sørge for at anskaffe sig den atråede røde farve. Ak,
Det nytter ikke noget, svarede moren. Vi har jo prøvet alt. Hvad andet kan vi gøre, end at elske, synge og kæmpe? Hvad andet kan vi? Hun stansede brat sin tale. For i samme øjeblik blev Jerusalems porte åbnet med et vældigt brag, og ud myldrede en menneskemængde bestående af soldater, ryttere, bødler, dommere, præster, grædende kvinder og hylende landstrygere. Og alle styrede de lige op mod den høj, hvor fuglen havde sin rede. Den lille fugl sad på kanten af reden og rystede af skræk. Den frygtede, at menneskemængden, hver øjeblik det skulle være, ville trampe busken ned og dens unger blive dræbt. Pas på dernede, råbte den til ungerne. Kryb tæt sammen. Læg helt stille. Men pludselig afbrød hun også sine advarselsråb. Hun hoppede ned i reden til ungerne, bredte sine vinger hen over dem. Det her, det må I ikke se, sagde hun til dem. Det er så forfærdeligt. Den uhyggelige menneskemængde er i færd med at korsfeste tre mænd. Jeg ser allerede, de er i færd med at banke søm i deres hænder og fødder. Og som om det ikke er nok, så har de ovenikøbet bundet en krans af stikkende tornegrene og sat ned over hovedet på den ene mand. Og jeg ser, at en af tornene allerede har boret sig ind i hans pande, så der løber blod ned af hans ansigt. Og den mand ser endda så mild og god ud, at alle burde elske ham. Åh, jeg har det som om, der går en pilespids gennem mit hjerte, når jeg ser ham lide. Var jeg dog bare min bror ørnen, så var jeg fløjet hen, og med mit vældige næb havde jeg trukket sømmene ud af de stakkels mænds hænder og fødder, og med mine kløer havde jeg jaget den frygtelige menneskemængde bort. Men jeg er jo kun en meget lille fugl. Jeg kan jo ikke gøre noget som helst for at afhjælpe disse stakkels menneskers lidelser. Og dog, måske er der en lille ting, jeg kan gøre. Og uden at tænke nærmere over det, forlod fuglen sine unger i reden, fløj hen til den tornekronede mand på korset. Og med sit lille spidse næb trak den torn ud, som havde boret sig ind i mandens pande. Og i samme øjeblik faldt der en blodstråbe fra den korsfæstede mand ned på fuglens bryst og farvede dens halsfjer røde. Og manden på korset hviskede til fuglen. For din barmhjertigheds skyld har du nu opnået det, som din slægt har tragtet efter lige siden skabelsens morgen. Fuglen kom tilbage til sine unger, pippede de op i reden. Mor, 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 din halsfjer er helt røde. Dit bryst er rødt som blod. Ak, svarede moren, det er kun en blodstråbe fra den korsfæstede mand med tornekronen. Den forsvinder så snart jeg bader i en kilde eller bæk. Men uanset hvor meget den lille fugl end badede i kilder og bække, så forsvandt den røde farve aldrig fra dens hals. Og da dens unger blev fuldvoksne, skinnede den blodrøde farve også på deres hals, ligesom den skinner på hver eneste rødhalses strube og bryst den dag i dag.